Det vi har skabt her i det store kirkerum, det er følelsen af at gå i skoven en sommerdag. Det har vi gjort med en LED-profil, som går ind og giver nogle lyse og nogle mørke punkter på gulvet, som giver gulvet dybde og kontrast. Noget af det, som det her udtryk har skabt, det er en storhed i et kirkerum, hvor man fornemmer, at det stræber opad, og hvor muligheden for åbenheden opad i ordet er til stede. Lyset er for menigheden, så derfor er det vigtigt, at komforten er helt i top. I det her rum der kommer lyset ned over din højre skulder, så jeg altid kan læse klart og tydeligt, hvad der står i min salmebog. Og det kan man sådan set lige meget, hvor man sidder i kirkesalen. Den fundamentale forskel på det, I ser i dag, er det lys, vi har der i kirken, og det lys, der var før, er, at før havde vi pH koglelamper, der var lyskunst. I dag har vi lyskilde, og det er menigheden rigtig glad for. Her har vi skabt illusionen af dagslys ved brug af kunstig lys. Det er LED-armatur, vi har installeret i de eksisterende dagslysskakter. Og når lyset kommer ned ad væggen her, så får væggen ligesom dens form og struktur fra lyset. LED'ernes farvetemperatur er tilpasset dagslysets farvetemperatur, så det giver den her følelse af dagslys. Ikke sådan, som man lever i et 24-timers dagslys forestilling, men netop det, at lys bliver hjulpet ned, så man ser de strukturer, der er i kirken, så man føler sig tryg i det hus, hvor vi er. Jamen for mig er lyset på prædikestolen, der blev noget helt specielt, fordi at her har vi arbejdet rigtig meget med de klassiske teatertricks, både med frontlys og med sidelys. På godt og ondt kaster det et lys på præsten og præstens virkemidler. Og det som frontlyset går ind og gør, det er, at det trækker dit ansigt op og giver nogle kontraster, blandt andet her ved din næse og dine øjne. Så på den måde kan man sige, at præsten er kommet i fokus i form af en anden form for oplysning. Og det samme med menigheden, de får skærpet deres opmærksomhed op på prædikestolen. Hos KV Lysdesign laver vi også andre projekter. Altså, vi har blandt andet haft det her store projekt over i Dover over i England, hvor vi prøver at formidle slaget ved Dunkirk. Og der arbejder vi med specialarmaturer, som skaber eksplosioner. Vi var med til at lave et projekt nede på Kongens Nytorv Metro, som kollaboration med nogle kunstnere og nogle mediefolk, hvor vi lavede nogle kæmpe store large-scale projections på væggene.